Jensen, bitte schön. Tak, fru formand. Herr kommissær, jeg vil på min gruppes vegne bakke op om den tilgang, kommissionen har valgt i forbindelse med dette direktiv. Nemlig at satse på bedre information, på forstærket samarbejde mellem medlemslandene og i grove til overtrædelser tage dem for domstolen. Desværre må vi jo erkende, at i et udvidet EU med store indkomstforskelle, er der meget usikkerhed og utryghed knyttet til dette tema. Det er frygten for, at medarbejdere udstationeret i et andet medlemsland arbejder under ringere sociale vilkår end de normale i værtslandet, og på den måde skaber en trussel mod den sociale tryghed. Og på den anden side ser vi fortsat mange bureaukratiske hindringer for den frie udveksling af tjenester i EU. Det hæmmer konkurrencen og giver dårligere service til borgerne. Og det er jo netop den balance, udstationeringsdirektivet skal sikre. At der er fri mulighed for at levere service på tværs af grænser, og at det sker under overholdelse af arbejdsmarkedsbeskyttelsen i værtslandet. Ved høringer i beskæftigelsesudvalget har vi tidligere fået fortalt fra repræsentanter fra arbejdsgiver og fagforeninger, at udstationeringsdirektivet faktisk er godt nok. Men det er meget indviklet. Derfor kender arbejdsgivere og lønmodtagere ikke deres pligter og rettigheder godt nok. Og det skal vi gøre noget ved. Det skal være let og enkelt at gøre tingene på den lovlydige måde, og det skal ske ved information, vel at mærke forståelig information, på ens eget sprog, og med let adgang til at få hjælp til løsning af problemer. Kommissionen har konstateret, at medlemslandene ikke altid har tillid til de informationer, der udveksles mellem landene. Og jeg synes, det er en god idé, at man derfor nu forstærker det løbende samarbejde mellem medlemslandene på det her område. Desuden bør Dublin-agentur for levevilkår tage sig på at udveksle god praksis og på den måde inddrage både arbejdsmarkedets parter og medlemslandene i en positiv proces. I spørgsmålet om værtslandets krav om en repræsentant, som hr. Jan Andersen nævnte, og om dokumentation på arbejdsstedet, mener jeg også, det er vigtigt, at vi holder den rigtige balance, og jeg mener egentlig grundlæggende, at det er den, kommissionen har fundet. Det er baggrunden for vores ændringsforslag til resolutionen. Repræsentanten skal ikke nødvendigvis være fysisk til stede i værtslandet. Derom er vi enige. Og det vil jeg godt have præciseret. Vedrørende henvisningen til Laval-sagen eller Vaxholm-sagen, mener jeg, at vi skal afvente den endelige afgørelse, før vi bruger denne sag som vejledning for retstilstanden. Og det var de bemærkninger, jeg havde. Tak for formanden.